Lige en hurtig lille gennemgang her af campingvognen Jytte fra Hobby. Her sætter man på, når vi skal ud og køre. Husk endelig at få bremsekabel på her inde på selve chassiset. Håndbremse. Den her skal klappes godt ned, så den finger herop, og den her bruger til at udløse med. Strøm til lys selvfølgelig. Husk at få støttehjulet op. Det gør man ved at dreje den her blå lille her. Og så den her kører op. Og selvfølgelig slip bremsen, når man kører. Der er plads til 2 cykler. Herinde har vi gassen. Den skal selvfølgelig bare sættes på, og der er gasflaske med. Her har vi til spildevand i den grå derovre, der skal ind under campingvognen. Hætten, der er den anden grå, den kan man sætte over herhen foran, hvis man har lyst til det. Den her, den er udelukkende til ren drikkevand, som viser senere, hvordan vi fylder på. Herinde har vi moveren. Når den står op ned, den røde der, så er den tændt. Sluk den endelig, når det er, at man ikke bruger den. Her er der fjernbetjening, som vi tager med ud. Den tænder vi ham på siden. Der. Og så kører man hjulene ind ved at trykke på de 2, der har her. Og så kører man ellers med den. Husk endelig at få den moveren ud fra hjulene igen, når det er, at man er færdig med at bruge den. Så den der. Så batteri til den næste. Her tager vi strømmen af. Strømkablet ligger herinde sammen med 4 stole, et bord. Her har vi rent drikkevand. Og det er bare simpelthen at åbne op her. Hælde ned med enten en ren slange eller den vi havde deromme. Her har vi toiletkassetten, som skal tømmes efter brug. Der er set, det gerne er et nødtoilet. Her hælder vi skyllevand i. Den er fyldt. Og kassetten kan kun tages ud, når toilettet er lukket derinde. Herinde har vi så toilettet. Og det er som sagt hernede. Lukningen åbner og lukker her. Og skyller ud her. Sådan der. Toiletpapir. Brug altid det her, som hører med til vognen. Og køb gerne noget mere, hvis der er, at I bruger det sidste. Der er håndvask herinde. Lys har vi heroppe. Her har vi service til 4 personer som minimum. Og hernede under ligger der ekstra skyllevand. Det er det røde, og det grønne det er til at komme i kassetten, når man har tømt den. Skal man slå ud, så man har plads til 2 ekstra sovepladser, som primært er til børn, så tager man lige og løfter bordet op og hægter den i de 2 nederste der. Trækker ud her, og så ligger ekstra hønnen hernede, så der er til man kan dække hele. Herover har vi køkkenet. Vaskar, siger sig selv. Og komfur. Drejer her, og så ligger der en lighter hernede i. Hvor der også er service. Og nedenunder er der gryder. Dernede tænder man gassen til både køleskab, komfur og varmen, hvis man skal have brug for det. Køleskabet her, der har man, og man kan skifte den både til gas og til batteri, eller til 220 volt. Hvis man bruger gas, så trykker man, eller sætter man selvfølgelig ned på gas, som den står på nu. Drejer man den her om på minimum det halve, trykker ind og trykker på tænderen. Så kan man se nede i det lille dernede, nu er den ikke tændt nu, men så bliver der en blå flamme dernede. Der er også fryser herinde. Og her har vi varmeapparatet, som tændes ved at holde ned på den her, og så drejer den rundt, så kan man høre den gnister. Og så kommer der en lille blå flamme hernede i. Man skal stå sådan lidt skru for at se det. Herinde har vi, hvor vi har lavet 12 volt system, så
Brug helst, hvor den står inde, hvor det er til, når den sidder på bilen, eller når man har 220 volts til 12 volt, når du hiver den ud, sådan der. Der er strømudtag her til ja, både det ene og det andet, som lige tændes her, og 220 volt her, når man har det tændt. Her er skabsplads til tøj, og tøj heroppe, og her er til diverse service og hvad det var. Der er varme til varmt vand. Jeg plejer at anbefale, at man ikke bruger det, men vær sikker på, at der er vand på, hvis man tænder den. Her har du tændt og sluk af diverse lys. Der er ingen emhætte. Testeren af vandbeholdningen virker heller ikke. Kig ned under i stedet for. Her har du lys ude og inde. Jeg tror, det var dagens tekst. Og ellers så håber jeg, I får en rigtig god tur. Og hygger jer i campingvognen Jytte. Og har I nogle spørgsmål, så ring til mig på 40 70 19 14, 40 70 19 14, eller 20 78 01 81. Det var 20 78 01 81. Rigtig god tur til jer.